skal vi lave noget spændende. Fordi jeg har shoppet lidt i de her coronatider, som rigtig mange andre. Så derfor tænkte jeg, at vi skal lave en lille haul, eller jeg skal lave en lille haul i dag. Skal vi ikke bare begynde? Jeg tænker, at vi starter med den store ting, fordi så er det ligesom ud af verden, eller hvad man skal sige. Så jeg prøver lige at finde den. Okay, så. Det her, jeg prøver at, så I kan se den så godt som muligt. Det her, det er en sadelholder i lyserød, som I nok kan se. Og jeg vil lige sige, det eneste jeg kunne få i den her farve til de her penge, det var lyserød. Det gør mig ikke så meget, men jeg tror, at M helst har set, at jeg købte den i sort. Men den farve var der ikke. Men jeg mener, den kostede 159 fra LH Foder, og den er mærket Horsgard. Men ja, som I kan se, så er det en lyserød sadelknægt. Og grunden til, at jeg har købt den her, det er fordi ude i det sadelrum, hvor min sadel til Gitte hænger, den, altså sadlen, den ligger bare, og så tænker jeg, så kunne jeg købe sådan et her til billige penge. Der findes jo mange forskellige, men det her, det var det billigste, jeg kunne finde, og jeg tænkte, at det er fint nok. Ja, jeg synes bare, den er rigtig fin. Som I nok kan se, sådan der, så har den 1, 2, 3 ben. Og jeg håber, den holder. Den fylder nemlig ikke så meget, fordi der er heller ikke så meget plads ude i det sadelrum. Så tænker min sadel sagtens kan hænge på den her. Den næste ting, jeg købte, det var også fra LH Foder. Og det var de her. Jeg tænker nok, hvad det er. Det er simpelthen, hvis jeg lige prøver at tage dem ud. Og det kommer nemlig i sådan en smart pose med sådan en med en lynlås. Hvilket jeg synes er ret smart, fordi så kan jeg altid ligge sådan for sig og for ikke på. Men jeg prøver at tage den ene ud. Det er simpelthen sådan nogle puder, gamasher, som man så lægger ned i vand, og så bliver de, jeg håber de bliver ret bløde, fordi de er ret, ret hårde lige nu. Så jeg regner med, at de bliver blødere, når de bliver lagt ned i vand. Og så sætter du dem så på hestens ben, så de sådan bliver kølet ned, hvis du har haft en hård træning eller et eller andet, hvor måske hvis benet bliver varmt eller sådan noget, så tænker jeg, man kan bruge sådan nogle her. Men det her, det kan jeg se, det må være et bagben, og jeg prøver lige at tage dem alle sammen ud. Så har du nemlig et til bagben, så du har et par. Og så har du et forben her, og så har du et til forben. De er fra mærket Horsgard, og de koster, det kan jeg se her på, de koster 269 kroner for fire stykker, det vil sige to par. Der var lige noget der skulle rense ud der. Men det er i hvert fald de her. Jeg synes egentlig, det er ret billigt for sådan nogle kugler nu, fordi jeg så nogle, hvor det var, fik du sådan et stykke og en par hårs, tror jeg, hvor du fik kun én, og så skulle du betale 149 kroner. Og det gider altså bare ikke, så derfor synes jeg, at to par per pakke til 269 kroner, vil jeg jo sige, det er under 300 kroner for de her. Så det tænker jeg, det kunne jeg godt lige overkomme. Og så synes jeg bare, det er ret smart, det her. Det er sådan noget, man kan lægge ned i vand, fordi dem jeg så, dem skulle ligge ind i en fryser. Og det er ikke særlig mange, der har en fryser ude i stallen. Jeg tror ikke, de har en derude, så skulle det ind i rytterstuen. Der ved jeg ikke, om de har en fryser. Anyway, men dem her, dem kan du lægge ned i en spand vand, og så skal de, jeg tror, ligge et par minutter, 5-10 minutter eller sådan noget. Og så tror jeg, de bliver blødere i det. Jeg ved det ikke, det må vi se. Og så kan du så sætte dem rundt om hestens ben. Jeg har købt min største pony, fordi at Ditte har nemlig små ponyben. Så hun har lidt tyk, men hun har små, fine ben, så det var for det her. Men det var fra LH Foder og kostede 2,69. Her i går, så var mig og M ude i Høgs og tog fra Dyrecenter. De ligger ret tæt på hinanden ude i Kolde. Vi tog til turen derop til. Og der købte jeg noget her. Og så købte jeg også en lidt stor pose, men jeg købte noget fra Høgs af. Så jeg tænker, vi tager den fra Høgs til at starte med. Fordi jeg købte nemlig sådan et par brune gamasher, fordi jeg har et brun sadelunderlag. Og så har de sådan noget fake lammeskin på, og i sådan noget, jeg tror det er sådan noget kunstlæder eller sådan noget. Men jeg synes, de er ret lækre. Og så har jeg købt min største small. Jeg ved ikke, om måske er de lidt for store til Gitte, men det finder jeg ud af. Men jeg har ikke kun købt til forben, jeg har også købt dem til bagbenene. Så det er ligesom et sæt. De kostede. Hvad skete der lige der? De kostede 249 for et par, og så 249 for et andet par. Altså hver for sig. Så sammen bliver det
så bliver det faktisk under 200-500 kroner. Men jo, så skal regnet ikke i gang. Det bliver 498, kan det passe? Fordi det koster jo 249, så har du minus 2 kroner for de her. Fordi hvis det var 259, så ville det give 500. Men det er minus 2 kroner, så det... Okay, til sammen kostede det så 498 kroner. Hvilket jeg ikke synes er så galt. Nogle mennesker. Men det her var blevet købt et par small, og så et par medium til bagbenene. Fordi bagbenene plejer til at være større. Det var sådan en her slags, så kører man lige et nummer større. Sådan sjov nok. Men det er i hvert fald dem her, som jeg har købt. Så under 500 kroner. Så købte jeg også noget mere i Hyx. Og jeg har de der, jeg ved ikke om I har set det på billeder, men jeg har nogle sorte. I har nok set dem i haul. Har I ikke lavet en haul med det? Men jeg har købt sådan nogle sorte, sådan nogle elastiske, ikke bandager, gamasher hedder det. Og så skulle jeg lige gøre dem ren med en børste, og den børste var selvfølgelig mega fyldt med hår. Så velkommen, og så fyldt med hår nu. Jeg har prøvet at stum en lille kamp over det fjernet. Jeg fik det fjernet lidt, men ikke helt, og så havde jeg også hjemme her vask, fordi at de skulle blive ren, så der ikke sidder mudder og sand og sådan noget. Så det var ret rart, tænker jeg. Men derfor købte jeg, da jeg så den ude i Hyx, så jeg sådan en lille karte. Jeg sidder lidt langt væk fra kameraet. Men jeg købte sådan en lille karte, som har nogle meget fine stålbørstehår, som man jo så kan, I kan nok høre det, fjerne alle hårene i velcroen med. Og den kostede 35 kroner, som jeg synes er ret okay. Det er bare sådan en lille en, jeg prøver lige at komme lidt tæt på. Det er sådan en her. Og så kan I nok se. Jeg bruger lige, så har den sådan nogle, små børstehår, som man kan fjerne ting med. Men ja, jeg synes, at den her, den er ret god. Og jeg tænker, det er ret godt at have, når man bruger ting med velcro, fordi de bliver ret tyk fyldt med hestehår. Især i den tid, hvor de hestene ikke fylder, men falder, hedder det. Så det tænker jeg, er faktisk en ret smart idé at have. Så der ligger lidt mere hernede i, men det viser jeg lige bagefter. Og så bagefter, vi var i Hyx, så købte vi tuff for ridestyr og stod og snakkede lidt med den her mand, som har det. Og jeg vil sige, jeg kan klart anbefale tuff fra, fordi at, altså, jeg synes, det er super hyggeligt. Det er sådan en masse små rum, hvor det sådan er inddelt, så har du rum til hovedtøj og gjorde og sådan lædervarer og et stort rum, og så et lille rum til ridebukser og sådan noget. Og så synes det er super hyggeligt. Og speaking of ridebukser, så købte jeg jo noget. Der står godt nok Bonny Dyrecenter, men det er fra Tufra Ridestyr, eller Tufra Dyrecenter, eller hvad hedder den? Tufra hedder den i hvert fald. Og jeg prøver lige at tage dem frem. Det jeg købte, det var nemlig et par ridebukser. Det var de her i farven Plum, tror jeg den hedder. Jeg kan lige prøve at kigge på. Ja, Plum. De er fra Montar, jeg ved ikke hvordan man siger. Men det er de her, og så har de sådan en fuldgrip om bagpå, hvilket jeg synes, det kan jeg jo godt lide som dressurrytter, at det er sådan. Og så synes jeg, det smarte de har, det er, at det her nede ved anklerne, hvor ridebukser nu har sådan noget elastikstof, hvor de før havde det, hvad hedder, velcro, der kunne man smart bruge den der karte der. Så har de det her elastiske stof, sådan et indsnit-agtigt foran, så det er meget fint, når du så skal bevæge det her og have dem af. Det kan jeg rigtig godt lide. Så det er rigtig fint. De kostede, jeg mener, de normalt kostede, det var for det, der stod, de koster normalt over 1000 kroner, men han sagde, det var et restparti, de havde fået hjem, så derfor kunne jeg få dem til 3,99, vil jeg sige under 400 kroner, og det er ret billigt for ridebukser, synes jeg, fordi de plejer at være sådan 500-600 kroner. Så det her, det er rigtig godt. Og så synes jeg, en sød lille detalje, som jeg viser lige om lidt, men jeg forklarer den endnu, det er, at de har sådan et lille her i lommerne. De har en lille også, de har en lille plade eller sådan noget, hvor der står Montar. Og så har de sådan et sølvbånd her ved lommerne, på forlommerne, i begge sider. Men også omme på baglommerne. Jeg ved ikke, om I kan se det lidt. Jeg kan ikke se det særlig godt. Men jeg viser det. Men jeg synes bare, at de var super fine. Og så
Ja, jeg kan virkelig godt lide farven. Jeg synes, det er sådan en fed farve, fordi jeg kunne godt lide noget i farver, og det ikke sådan er sort og blå hele tiden. Så jeg synes, de er super fede. Jeg har lidt let efter sådan nogle i den her farve. Men jeg synes bare, de er super fede, og jeg kan virkelig godt lide dem, og de sidder rigtig godt. Jeg får lidt deller, men det er fordi, det er mig, der er tyk og sådan. Ellers så sidder de rigtig. Men jeg prøver lige at vise de her små detaljer. Jeg ved ikke, om I kan se, farven ser lidt brunere ud, men de er sådan, farven hedder plum. Så de er sådan et lilla blommefarvet, ikke det? Men som I kan se, så har de en lille plade her, hvor der står montage. Og så har de så det her sølvbånd på lommerne, som sidder sådan her ud inde i og sådan en lomme, hvilket jeg synes er ret lækkert. Og så bagpå har de det samme med de her sølvkant. Det er så en falsk lomme, dem kan du ikke bruge til noget. Og så har de så fuld grip. Jeg synes i hvert fald, at de her de er super fede, og jeg er så glad for at købe dem. Jeg er glad for, at Emma overtalte mig til at købe den, fordi jeg var sådan, jeg skal købe den, jeg har røde bukser. Men man er sådan et, røde bukser og sadelunderlag kan du aldrig få nok af. Men bare rolig, jeg har ikke købt noget sadelunderlag i dag, eller i går var det. Men det er i hvert fald de her røde. Så kommer vi faktisk til noget, som jeg ikke har købt. Men det er faktisk Emma, der har købt det til mig, fordi jeg synes, jeg har verdens sødeste kæreste. Altså, det kan jeg lige godt sige. Og han købte faktisk to ting til mig. Den ene, det var inde i høks. Og det han så, han synes, det var ret sjovt, så den skulle jeg da have. Men den ting, han købte ind i høks, det var den her t-shirt, hvor der står helmet her, don't care. Så det synes han var ret sjovt, og det synes jeg egentlig også er ret sjovt. Men den er sådan i, den er blå, som I nok kan se. Jeg ved ikke, hvordan den ser sort ud. Og så har han det her sølvbånd, eller haløjse her, hvor der så står helmet her, don't care. Og han synes bare, at det var sjovt, så tænkte han, at den skulle jeg have. Og han har købt min en så til extra large. Jeg bruger ikke medium, men han ved, at jeg kan godt lide at have lidt oversized t-shirts på. Så men jeg synes, det var ret sjovt, og jeg kan se. Men det var i hvert fald den her. Jeg synes, det er en ret fantastisk ting, og jeg synes, at han var så sød, at han købte den til mig. Jeg har været den sødeste kæreste. Det synes jeg virkelig, at jeg har. Men han købte jo endnu en ting til mig. Og jeg var super overrasket, da jeg købte dem, fordi at han overraskede mig faktisk. Jeg havde nogle ørestikker i, som var to forskellige, fordi det var lige dem, jeg kunne finde. Ellers havde jeg kun sådan nogle høre. Ellers havde jeg kun sådan nogle hængeøreringe, som ligesom sådan nogle store cirkler, der hedder det sådan hoops. Og jeg havde mere brug for sådan nogle ørestikker. Så mens jeg stod i et rum og kiggede på glorer, så købte jeg den næste ting, jeg vil vise jer. Og jeg blev meget overrasket, fordi vi sad i bilen på vej hjem. Og så siger han sådan, prøv lige til den nye stykke løvering ud, jeg skal lige se den. Og jeg var sådan et, okay, det er lidt mærkeligt, men ja, jeg gør det alligevel. Og vil sige, det var det ene. Den ene, jeg havde den her, var nok ikke den bedste kvalitet, fordi jeg havde sådan et grønne mærker efter den. Men så tog jeg dem frem, og så gjorde jeg sådan her, ligesom for at vise dem. Og så tog han den her ting frem, som jeg vil vise jer. Og som I kan nok regne ud, det er ørering eller ørestikker. Men ja, men det var faktisk sådan, at mens, som jeg lige sagde, mens jeg stod og kiggede på Glora, fordi overvejede at købe en til Gitte, til hendes nye sæde, så var det, at han sagde til ham manden, der stod bag kassen, sådan, det er skønt, at jeg skulle lige købe dem her, sådan noget, så synes det var sjovt. Han overraskede mig super meget. Men hun tager dem frem. Jeg tager i hvert fald æsken frem. Det er en lille bitte æske, som I nok kan se, fra SD Design. Og SD Design har jo virkelig meget fede ting, det må jeg sige. Det synes jeg virkelig. Jeg synes, de kan godt være lidt dyre. Hvorfor der sad nogle af sådan noget, men det er jo helt okay. Det er kvalitet, kan man sige. Og så ved M, at jeg har en lille ting for rose gold. Det her lyserød metal. Lyserød er den yndlingsfarve, det kan jeg også se på sadkringen. Så derfor har jeg kigget på smykker og alle mulige ting i rose gold. Det er altså også derfor, at jeg prøver lige at åbne. Og det er derfor, at han købte et par ørestikker til mig i rose gold. Jeg viser dem lige om lidt. Men jeg kan lige forklare, hvordan det ser ud. De har sådan en rose-agtig, hvor der er så sten på. De er også så smukke. Og han viste mig faktisk også den her, hvad hedder den, slipsnål. Nål, der man kan få. Og så en den koster 249 kroner. Fordi hvis jeg skal redde støvn en gang, så kan jeg bare tænke mig egentlig rose gold, fordi jeg har rose gold stibøjler og skruer og sådan noget. Så jeg rose gold, rose gold. Men jeg synes bare, at de er super smukke, og jeg tog dem i med det samme. Nu har jeg så taget dem ud, så jeg kan vise jer. Men lige så snart jeg er filmet færdig, så tager vi igen, fordi
de er så små. Men jeg er super glad for dem. Jeg sad hele vejen hjem og var sådan, min kæreste er verdens bedste. Og hvis I ikke kunne med på Instagram, så vil jeg se den alle ud på min story. Som Else Design faktisk også lagde ud min story, lagde min story ud og sådan noget. Men ja, jeg er super glad for dem, og jeg synes, de er så smukke. Så nu viser jeg, hvordan de ser ud på tæt hold. Men det er de her ørestikker, som I nok kan se. Jeg prøver at se, om kan vi se dem lidt tættere på. Det er de her ørestikker, der er lavet ligesom en lille rose, og så har de sten på, og de er simpelthen så smukke. Virkelig, virkelig, virkelig. Jeg elsker dem så højt, og jeg elsker dem så højt. Men ja, det var så alt for den her haul, som jeg kan se, jeg har filmet i over 20 minutter. Så jeg ved, hvor lille den bliver. Der er også mange ting at vise egentlig. Men ja, det var alt for den her video. Jeg håber, I kunne lide den, og så ses vi bare med næste. Hej hej! Jeg kan stadig ikke nå, vel? See you later.